Hej alle sammen, velkommen til vloggen. Det er søndag, og ja, jeg går egentlig bare lidt herhjemme her. Jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske i dag. Jeg er ved at lave lidt mad nu her, og som I kan se, min køkken er stadig ved at blive renoveret og skide irriterende. De har brugt vanvittigt lang tid på at lave det efterhånden. Så ja, jeg har snart opgivet bare at få dem til at lave det. Så jeg har skrevet til dem 1000 gange, og nu skal de altså til at tage sig sammen, men der sker ikke rigtig noget. Så nu vil jeg lige lave det mad her, og lad os komme i gang med vloggen. Gange fruities eller noget. Yes, der sker ikke det helt store i dag. Det er bare en afslapningsdag. Jeg har en lille nyhed til kanalen her. Den 7. august, der tager mig og footet til Skagen. Vi har lånt en lejlighed, eller retter, Futte har lånt en lejlighed deroppe. Der var en af hans fans, der skrev til mig og spurgte, om han har lyst til at låne en lejlighed deroppe. Og ja, det har vi selvfølgelig ikke sagt nej tak til. Så der skal vi op, og vi regner med at blive der en 3 dage. Vi kommer også til at lave noget collab med Guld Dennis, my man. Det bliver sgu fedt. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde ham. Nu har vi snakket om længe, at vi skulle finde ud af et eller andet. Så nu bliver det endelig til noget. Det bliver så den 8. har vi så aftalt, altså dagen efter vi kommer. Så laver vi et eller andet spas. Han har allerede nogle planer for noget collab. Vi ved ikke rigtig endnu, hvad det skal blive til. Men det kan jeg godt glæde til. Det skal nok blive fun. Ja, som sagt, 3 dage deroppe, hvor vi bare laver en masse fede billeder deroppe og sådan noget. Jeg glæder mig sindssygt meget til. Det er altid hyggeligt at komme lige ud. Jeg har faktisk aldrig været i Skagen. Det længste op, jeg har været, det er Sæby. Det ligger også ret tæt på. Men jeg tror også, det er der Guld Dennis er fra, hvis nok. Så ja, hvis I kender Guld Dennis' kanal, så gå der og tjek ham ind på YouTube. Han laver nogle supergrinerne videoer og sådan noget. Jeg synes, han er helt klart, at han er en af de fedeste. En af mine favoritter på YouTube. Men ja, jeg tænkte, man skal lave noget mad i dag. Jeg har faktisk lige været op og handle. Jeg har tænkt mig at lave nogle sindssygt stærke burger. Jeg har lyst til burgers. Og så skal der bare sindssygt meget chili. Det skal virkelig være sådan, så røvhullet det bare ved at falde ud på mig i hvert fald. Så nu vil jeg gå i gang med at lave noget mad. Jeg har sagt det før, jeg er mesterkok. Jeg ved det godt. Amerika kan man jo ikke bare sådan slippe væk, Stibar. Nej. Tus jer med i jagten. Det er det sværeste sted at køre. Det er lige her, hvor Stibar er. Det er så svært. Det er det bare at sige. Kommer op, Bobby Tatix. Nu har de trukket sig Sky. Hvad er noget i det der, du siger? Tusha fra Christoph. Kom ind til data fra Bors og Nagel. Kom ind på Christophs hjælperullers hjul. Yes, det er en del timer senere nu, og ja, jeg er lige på vej ned i Fakta, for jeg er blevet sindssygt lækker sulten, og de lukker sådan om 5 minutter. Sådan lige en spontan idé. Jeg lige tænkte, jeg skal lige have noget, et eller andet ned. Og ja, så tænker jeg lige, så laver jeg lige på et par timelapse på vejen eller sådan noget. Så ja. Yes. Ja, tak. Yes, det går hen og blevet rigtig sent nu, og ja, jeg vil sgu egentlig bare runde vloggen af. I morgen kommer der også en vlog. Jeg skal være sammen med Nicky i morgen, som for jer, der har set Veronica Comedy, så ved I, hvem Nicky er. Vi skal bare hænge lidt ud i morgen. Vi skal nok få lavet noget spas i vloggen. Jeg ved godt, jeg har annonceret, at jeg anden vlogger hver anden dag, men altså nogle gange, så kan jeg godt finde på at vlogge sådan flere dage i træk. For eksempel også nu her, når mig er fuldisk til Skagen og sådan noget, der vlogger jeg også alle dagen og sådan noget. Så, men jeg håber, I kunne lide at se med i dag.
Husk at subscribe og like alt det der. Vi ses i morgen. Ha' det godt. Hej.